Hej YouTube, MBV Colombo her. Og ja, her er jeg så igen. I undrer nok over, hvorfor jeg har slettet alle mine videoer på min kanal. Ja, det vil jeg gerne forklare nu. Det er på grund af, jeg synes, jeg havde lagt noget mærkeligt op på min kanal. Jeg synes, min første video blandt andet, den er jeg nok sikker på, alle har set af mine abonnenter. Jeg var ikke så glad for den. Og jeg var ikke så glad for alle mine videoer. Jeg var ikke så glad for det. Det er selvfølgelig super sjovt at lave dem. Men nu vil jeg prøve igen. Helt forfra. Og til dem af jer, der er nye, jeg vil sige hej og velkommen til min kanal. Og I tænker sikkert, hvad vil du lave på din kanal? Jamen, jeg vil spille sammen med mine venner, selvfølgelig. Lidt Minecraft. Måske ude i fremtiden noget Call of Duty og sådan noget. Og jeg vil også lave nogle channels. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det ord. Men stadig, jeg vil lave sådan noget. Så det har jeg tænkt mig at lave i min første, eller længere end i min kanal. I min nye kanal. Ja, nu ved jeg godt, at jeg siger nye. Det er ikke sådan, at jeg vil lave en helt ny kanal. Jeg beholder den her. Og sådan noget. Men ja. Det må jeg meget undskylde. Jeg lover, der kommer noget mere op. Så, det var det. Så ses vi igen. Hej hej.